I used to look like a minion. Inferno. Let's roll. I want to play at least one match today to try and win it. I want to win one so I can get my skull equipped to shoot. Just shut him when I could. Bang. Bang it. Somehow got with the ace, but okay. I'm over. I'm over. Whoops. Crap. Og det er så derfor, jeg altid spiller om aftenen. Spiller jeg til aften, lige går altid efter brystkassen. Hej mor. Ja, vi skal have maskinen gøre på en eller anden måde. Well. Hvad har I så lavet i dag? Hvad har du lavet i dag? Dang it!
Oh, it was a teammate that used my weapon. That's fine. Hvad skal I så have i dag? Ikke så meget at være oppe i København. Være med i skolen. Nej, ikke, hun gifte ikke være med i skolen, men har sådan her. Så pedellen derude, han fik lige skiftet lys. Ja, okay. Vi skal have pasta kommer der. Vi skal bare stikke. Bare nu, jeg ved ikke om du har nok set, men jeg havde mit gamle overlæge. Der var jo bare stod mit navn, og så var det røde. Jeg synes bare, det var lidt stort, fordi man kunne næsten ikke se noget. Hvis man kigger på de gamle streams, jeg havde, der kunne man nærmest ikke se en skid af mit spil. Det var sådan halvinden af min skærm, man tog der. Nu er jeg nysgerrig. Jeg fik ændret det der. Sådan, jeg fylder de der 1920 X80p, sådan min primære skærm. Min stream fylder hele skærmen nu, ikke også? Hvad er for sikker? Lille billede af mig. To sekunder så. Gør vi lige sådan der. Og så gør vi sådan. Oh. Og så gør vi lige sådan. Så gør vi sådan der. For lige tekst nu. De har bitte små tekster, ikke også? Var det bedre? Kæft, de må have mig lige nu, min teammates. Ja, det kan jeg ikke lade. Nu har jeg lige ændret lidt på mit cam størrelse. Ja, vi kan. Super. Det vil sige, hvis man kigger på de gamle, der var bare toppen af mit navn, det fyldte jo halvdelen af skærmen, og så bunden, den fyldte jo næsten det samme. Den fyldte jo halvdelen af min skærm nærmest. Streamen, så skal jeg simpelthen kan, skal jeg også lidt på her. Let's go. Fyldte jo halvdelen af det hele. Så jeg prøver bare lige at finde et nyt, skulle stadig gammel lidt. En gammel overlæge, jeg havde en gang. Da jeg prøvede, skulle bare skulle have nogen. Tjekke nogen ude. Fandt lige ud af det her, det var gratis elimineret. Og pisse, det kunne ikke bedre. Åh gud. Det anden gang, jeg har fået sådan en kommentar der. Sådan bot-ting der bare sidder med det der. Og sådan bot-fucker, der bare sidder. Den anden gang, jeg er op til en gammel stream. Skal jeg blokke ham? Jeg ved ikke, hvis jeg giver en... Jeg tænkte det samme, hvis nu jeg giver en mod, så burde det kunne lade sig gøre, ikke? Hvad er det nu, kommandoen den der?
slash mod snabler. Ja, ja. Sådan der. Værsgo. Du burde have adgang der. Ja. Super. Nu har jeg to mods på min stream. Sådan. Super. Tak for mig. Nå, det er en af de der... Det er en af de der IP-scramblers, der er der, ja. Den, der var så meget af på et tidspunkt også. Wow! Der var de! Jeg fandt dem. Hvorfor? Oh my god, jeg glemte, at jeg skiftede om. Jeg glemte, at jeg skiftede om fra M4'en. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor man de overhovedet like, prøver på at få fat i... Altså igen, det er ikke særlig interessant for min, for fat i min IP-adresse, men jeg tænker, det er primært, fordi de kan få fat i min... Få fat i min Steam, min Twitch. Ej, det gør jeg altså. Jeg kan ikke se grunden til at, like... prøve at gøre det. Det koster jo bare en jetjob at prøve at få fat i det. Ja, det er præcis. Det der er sådan lidt ved. Hvorfor? Altså, hvorfor betale for det? Jeg har fået en ny krus. Ja, glas. Sådan en liter glas. Det er fordi, du kan jo snide den. Det er for Minecraft. På den måde, ja. Yeah. Jeg tror, det ligner sådan, det ligner det der jernsvær. Det ligner jernsvær, hvis der. Men det skulle ikke så meget mere skade. Der var sådan en dude, der rammer med en Max 7. Var sådan like, what the fuck. Jeg vil meget gerne vinde den her, faktisk, for at være helt ærlig. Ja, så har vi jo så altid det der ene teammate der. Der er altid det der ene teammate, der bare står til pynt. Det er helt i orden. Så er det der ene teammate, der bare står til pynt og bliver nakket lige om lidt. Så ja. Det er knifet. Det er der ene teammate hver gang. Der er altså lige den der ene mate, der bare står og pynter. Hver gang.
vi er teknisk kun tre, der spiller lige nu. Fordi vi er fire på holdet, og der er en, der står FK. Så det var lige fedt. Og han nailer lige hele holdet. Ja, vi kommer til at tage på ham der. We all have free life.
It's like literally all the way we win. Peter's just over. Ej, jeg ved ikke, hvad fanden der sker for det hold her. Cloud's really a team, honey.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Still I'm never. Yeah. Det var rimelig fedt, hvis vi vinder den her, og det er et sygt slag på, vi gør. Move it, move it.
Ja, det er lækker mig, det har jeg. Oh Jesus. Bag dig. Kan du godt ham der? Det er ikke fair, vi er 3-5. Altså. Jeg ved, at vi taber den her. Altså så 8-14, ikke?
Så det var 3 mod 5. Går det ikke særlig godt. Går det ikke særlig godt. Så der har vi et map, jeg kan være med på. Let's roll. Der har vi et map, jeg kan være med på. I can join this map. And hopefully some better teammates. But I just need to win one match. Just one. Just one match. Okay, der bliver sinket næsten hen, der spiller den. Kom her, Agnes. Ah, det gør vi igen. Hej Melissa. Jeg skal bare vinde én. Just one. Just one. These fellows are gonna regret waking up this morning. Mm-hmm.
He's standing with a shotgun. I mean, at least you're trying. For shift hand. Han var mentalt, jeg ved ikke hvad.
Han giver mig spæt. Okay, de står der et helt hold alligevel. Derfor spiller jeg på hjemme om natten. Hvad sidder jeg så med den her gang? De er så højt rank. Og vi kan ikke ramme en skid. Oh my god. I feel bad. Fantastic. Hvad har vi lige så lavet i dag? Smoke.
Der er bare ingen af de våben, jeg har, der er min. Der er sådan noget, der guys pistol, og der er sådan noget, der guys MVP. Okay. Og hvad sker der for mine teammates? Det er nok noget nemmest at ramme mig. Altså. Ah, men hvorfor? Sådan dør, så tager han, sagde vi. Jeg var bare gerne med en fucking kamp. Kan det virkelig være så svært? Skal jeg crouch din idiot? Let's move out. Thank you.
bring the Limax and everything I want. Okay, I lost bumping. Det var nok et af de mest ringe kast til for lang tid. Kører du godt ikke? Hvordan kunne han se mig?
laver ham der? Så kan tage der spawn. Står der spawn og sådan eller andet. Jamen han står i der spawn. Det gør han. Ja, han står med graffiti. Sådan. Only because you have the bumper. Fuck det. Fuck ham. Han skal pandes nu.
Yes. Something for something. And then he wants to kick me.
Yes. Idiots, Sport and Navy. Amazing. We will remember this day. Silver one, nice. Finally got a rank. What ass have we got?
Holy jeez. Nå ja, den skal på Ubisoft også. Det gav sig svaret. Jeg tror også, jeg har bad her. Måske kom på senere, det ved jeg ikke. I hvert fald tak for, at I så med. Ja. Vi ses så for til næste gang. Bye.